En krone? Er en, der har en krone? Ja. Og krone. Hvad hedder du? Jonas. Jonas. Kan du skrive dit navn på den, eller bare initialer på? Ja, det kommer du til. Ja. MBJ. Og hvad er det? Iben. Kan du genkende den? Ja. Nej, der var sagt til jer. Den er der. Se den. Det er nice, det der. Ele querer descer. Lars har jeg forstået stationen. Godt tage op. Er det der? Nej. Det samme. Det er sygt nok, det der. Helt sikkert. Du holder den bare. Det bliver klart. Det bliver ja tak herfra. Det bliver ja tak. En stor ja tak.